Det er en skam, de ikke så selvforsvarsøvelsen i dag, Vasby. Jeg tror, de ville have ændret mening om de kvindelige konstabler. Der er andre ting, der er vigtige for en soldat. Det sikkerhedsmæssige, for eksempel. Det sikkerhedsmæssige? Hvad mener de? Ja. Hvad mener jeg? Jeg mener, kvinder kan jo godt lide at... Jeg mener, man kan jo komme til at... Røbe. Hemmelighed. Og straks, så har man jo rodet ind i... Noget. Og det mener de kvinder er mere tilbøjelige til. Og snakker over sig. Nej, selvfølgelig. Det mener jeg slet ikke.